Hej. Til dig, som ikke allerede ved det, så har vi jo faktisk arbejdet med podcast de sidste 6 måneder. Og allerede en hel del erfaringer med i rygsækken. Det må man sige. Emnet, vi har talt om, er selvfølgelig være strategisk storytelling. Det er jo oplagt. Og vi har haft nogle eksperter inde for at tale om nogle spændende emner under det. Hvordan har det været, Trine? Jamen, det har været rigtig, rigtig godt. Som sagt, podcasten den hedder Strategisk Storytelling, hvor vi taler om det her med, hvordan bruger man den gode fortælling strategisk. Og der har vi ligesom valgt nogle grene under det. Det har været employer branding, native advertising og branded content. Og der har vi så hævet nogle eksperter ind, og har virkelig nørdet løs og gået i dybden med ting, som vi normalt ikke helt får lov til, når vi ellers laver vores andet content, fordi det skal gerne være lidt komprimeret og kort og godt. Men her har vi virkelig fået lov til at tale om tingene og gået virkelig i dybden, så der har vi forklaret begreberne. Men samtidig så har vi også været ude og været ret konkrete omkring, hvordan bruger man det her i praksis. Mm. Ja. Ja. Så til dig, som ikke allerede har hørt det, så ligger de her cases og de her eksperter på de gængse tjenester, som du selvfølgelig finder lige hernede. Og ellers så lyttes vi ved. Rigtig god dag. Det var kort og godt, du. Sådan. Sådan. Yes.